Altså, jeg skal bare lige skrive på det. Hvis det videre, så er det perfekt. Så kan jeg få det. Stille, gutter. Pres med Arne, pres med Arne! Der er jeg for. Pres på. Ud. Det er godt. Ud med den. Jeg tager. Ja. Godt job. Kom bolden med vores! Ryk nu! Kæmp for den! Arne i fødderne! Nu Arne er der for at hjælpe dig! Jeg kan ikke se noget, jeg kan råbe ordentligt. Jeg skal bare forbi! Godt job! Bliv ved, Arne, bliv ved! Ikke! Kom, Nico! Hey, tag det! Hjælp ham! Fodbold! Slapper lidt ind. Videre, forlæng! Fint! Først! Kom igen! Ja, tak for det. Først! Er det sådan lidt holdindsats? De spiller også selv, så det er... Jeg træner. Nej, du er ikke træner. Ja, jeg er træner. Du er ikke nogen træner. Ja. Hvordan er jeres chancer mod dem? Hvem spiller I imod? Vi bør vinde. Jeg tænker over Vi det. bør vinde hver kamp, faktisk. Vi bør. Jo, men dem sidste kamp, det var de bedste i puljen. Altså, de var ikke særlig gode. Altså, er Lisbjerg ikke god, eller? Hvad? Lisbjerg, hvordan er de? Det ved jeg ikke. Det var dem, vi spillede mod sidst, det var Færøerne. Det var de bedste i puljen. Den skulle vi have vundet. Det er så ikke uafgjort. Min lillebror. Ja. Nå, det er bare så. Det er jo ikke bedre. Nej, det er bare rent hyggeligt. Det er godt! Igen! Stand med! Kom igen, pas! Vi skal have masser af lyd på, så ligger Arne, bare følg med Arne! Pres med Arne! Nå, Arne, presser i! Og der er bare... Kom igen, Lo, kom igen! Helt over! Vente på blive derude. Mulighed for ham. Kom igen, gutter, det er lækkert det her! Vi spiller godt lige nu, bliv ved med det her! Bare bliv på hans målside.
Hvis han løber, så løber du også, Abba. Fint! Pres! Pres, VSK, det er fint! Vi tager det! Pres op og godt pres! Fuck! Så, kan du se dig igen? Hvordan går skaden? Hvor kommer du tilbage? Jeg havde lige forvejen, men jeg tænkte, det kan jeg godt følge på. Første spark. Spidser. Ej, irriterende. Du skal spille til sagen. Jeg havde sgu nok lige det.
Så kom hjem og fik aftensmad. Vi skal have nogen, der hjælper dig. Op. Anders, vi skal have et løb. Ikke vidt. Forvent det, Alik. Din tand er ikke skåret jo. Den skal angriber. Han skårede ikke skåret også i går. Jamen, vi skal have dig Han brændte straffe i går. Nej, sidste gang. Han brændte straffe. Jeg tænker, jeg tager det med her. Men det var meget striks omkring, at jeg kunne sige til Olsen Soxen, at jeg tog tilbage. Men Nico! Hvis der skulle være sådan noget, når jeg kom tilbage. Du må tro på den. Ja, jeg hørte det allerede startede her nu. Med Magnus. Fortæl Kravle. Jeg kan sagtens dreje med det. Hvem har lavet det? Lige op. Kom. Kom igen, du. Kom væk. Godt set, dommer. Ud til Vindehavn. Bare for at spille det lidt rundt med. Det er umiddelbart. Vil du gøre, hvad kameraet har? Nej, jeg synes, den klarer det helt. Jeg tror, du får den anden. Du får den anden heller. Jeg kan ikke stå op. Stop ryg. Hvad ser helt ud? Ja, det er godt. Ja, du fik fordel, ja. Fint. Det er jeg kan se før. Hjem, gutter, kom hjem. Fint. Lækkert lov. Men det er bare ligesom Chris. Igen, det er bukt af vores! Pas på! Lækkert op! Pres op! Se dommer! Det er mig. Videre. Se, der tager meter, Christian.
Ja, han skal forbi nu. Victor falder ind, Victor falder ind. Godt kommet. Væk! Ja, det skal være vores, drenge. Godt lov. Godt lov. Er det ikke den, der tager Og for spillet. Og der. Er det så? Ja, tak. Kom igen, Lennart. Vi vinder, FCK! Alene. Jeg er sikker på, at du filmer. Jeg aner det ikke. Det er bare fordi, jeg skal stå her og give det. Jeg aner ikke, hvad en film. Den er faktisk slukket. Vi tager bare tilbage. Det er fint nok, hvis bare. Den vinder den vej. Gutter, vi lader bare haste snak. Bliv ved med at snakke. Vi er nødt til at snakke op til jul. Nej, i feltet. Længere fremme. Det var vigtigt at forklare så mange filmer, den ikke er kommet. For vi ser filmer, der var selv. Nej, det er ikke sikkert, du kan se det op. Presset, Anders. Bare rolig. Forskub. Drenge, få skubbet op. Og tager det. Drenge, få lige ro på det, få spillet rundt. Det er ikke det, det er på et eller andet tidspunkt, det er Godt komme med hjem af mine. Der er ikke noget ved mig, Marco. På I sæt værst. Sæt. Godt, Alec. Yes. Fedt. Det er samme som mig. Kommer måske en enkelt game. Fodbold sådan hver dag. Godt kæmpet, Anders! Det var dumt, fordi det gør ondt i knæene, men jeg spiller bare videre. Og så, det skal du ikke i amatørfodbold alligevel. Lad hjem igen. Ja, kom nu! Nej, det er sent, han løber det. Se det derfra. Ja, men fokuser det på kamera. Nu må de lige vurdere bagefter. Vi tager lige var på den. Gutter, vi scorer bare igen, den lige meget. Vi lige få den bare. Lækkert! Anden. Ikke mere end det, der drenge. Se ham, er det ikke? Binde godt. Lidt ned, Mads. Alt langt frem. Kom lidt ned. Lækkert nu!
Den kom. Fint. Og så ikke gå ind. Ned i hullet. Ind i hullet. Hvad? Kom en lille ryg, ryg! Kom Michel, kom! Stop! Er det ikke hyggejob? Jo, det er et godt job, jeg har fået her. Gør vi ansat til det? Så
siger jeg så siger han lå der gøre det. Så siger han, jeg kan stå for lang tid. Han går på trappen. Nu er der kraft, der stopper. Ja, og lige sige, så står han også der og bare derovre. Det er fordi, så har jeg lidt på. Det er godt gå ind i, når de laver fejl. Godt arbejde, Lo. Ingen frispark. Kom igen, Lo. Kom igen. Det er vores Lo. Godt, Jørgen. Pas du på med de der hænder i ryggen. Det er en god vinkel, du har der. Sej, dommer! Sej! Jeg tager godt dømt! Havde du kaldt, eller hvad? Ja. Han kom ned på mållinjen, den stoppede alle. Det er os, der gør dem farlige lige nu. Rolig. Tilbage igen, han blev rykket fra naturen. Fint. Bare spil rundt i forsvaret også. Hjælp ham, gutter! Ikke så langt. Nej, det er mere end det her, det er ikke? 24. Spiller fandme godt. Saks. Mener du det? Det tror jeg faktisk ikke, den gjorde. Det er alt for tidligt, jeg stod der ikke. Der er ligesom en minut, hvor den ikke er med. Hvorfor ikke filmet? Det ved jeg ikke. Skal vi op igen? Det styrer du bare nu. Jeg kan se, du snit der står op. Jeg gider ikke. Det gider du heller ikke. Fint, bare lad dem spille i Spil her, det her linjen så. Ja, jeg kan se ham. Jeg tror ikke, du vil sige ja til det. Det er ikke noget problem, at stå dem linjen. Du har bare spenderet lidt. Det er stærkt, drenge. Husk ind. Kom igen, Blå. Du skal få den anden halvleg. Nej, det er umuligt. Jeg kan ikke stå op. Kom nu kæft. Jeg har taget det fjerde del kamp. Vi giver tager min stol. Jeg sparker ben væk på min stol. Over din egen stol. Ja, også ud over dig. Det er worth it, det er worth it. Tyson kommer og tager den. Ja, det kan han godt. Så længe I finder en, så hjælp. Kan Morten til? Se fødderne nu! Så skal stå herude, skal jeg sige. Skal vi tage en shake? Så tager du klar bare. Jeg skal køre hjem. Det er rigtig flot spillet, Blå. Jeg kan da sætte op igen. Så bare. Tak, tak. J. Ingen frispark. Og Jørgen, det er det eneste, de vil. De har ingenting. Modsat! Fint!
Spil, VSK. Gå tilbage. Fint. Masser af tid, masser af tid. Masser af tid, masser af tid. Det er ikke sikkert, hvor jeg kan nå at ramme bolden. Kom on! Så skal han ud! Det er sindssygt det der! Hvorfor er det godt det der? VSK! VSK! Husk hvad jeg sagde inden vi gik ind. Men den skal færdig, om du vælter. Hvis det er ude på boksen, så er det godt. Det er amatørfodbold, men fucking wrestling. Overfald. Dommer! Ro! Bliv ved, VSK, bliv ved! Det er mand i overtal, bliv ved! Det skal være her, det får for målet der. Nej, det er Christians mål heroppe. Drenge, vi bliver ved! Vi bliver ved, drenge! Vi bliver ved! Ali, pas ikke det her! Godt FT, godt pres. Det er ikke. Og så, vi går, mand. Kom. Galle. Jeg tager den lige lidt. Jeg tager den lige lidt. Har vi ikke hørt det her først? Det er lidt en blanding. Men jo, det er min lillebror, så vi slået sammen. De kunne ikke... Nej, de kunne kun lave 10 gange. Så var vi 12. Og så skulle vi sammen. Ja. Vi er i hvert fald kommet i lidt bedre form, når vi spiller de der ude drenge. De løber rundt med os. Ja, større bane. Godt pres! Godt spillet, drenge. Mandag, så det er godt mærkeligt, så tænkte jeg, det er fint, og så har jeg fået medaljer, men det var ikke klart, at jeg skulle spille kampen. Så rev det så op med det samme, jeg lagde en aflevering. Det er det samme. Så kun løb for 70. Det er ikke så godt som lidt for kun løb for 70. Godt tager det! Og spil Christian!
Godt, Simon. Modsat. Jakob, let's go! Godt, Christian. Stærk, Christian. VSK, det er rigtig flot, det her. Jo. Ja, ja. Godt presset, Nico. Ingen ryg, bare bliv ved, bare bliv ved. Godt, FT. Hjælp ham. Det er Nico. Det er faktisk fucking sjovt. Jeg er altid nervøs for, om jeg trykker optag. Kan du ikke se det? Filmer 1,5 time, så er jeg ikke trykker optag. Ja, så er jeg ikke til. Vil du tjekke? Alek! Kom igen, Alek! Ej, der var en travbænk deroppe. Alt er forberedt. Så. Det er så når de er flabet, så kan jeg lige sende dem en besked, at de laver en afbrænder. Så er det lidt nemmere. Så er det ikke diskussion. Ja, det jeg har også set. Jeg klipper lige min fejler nu, så er det perfekt. Hvis du har haft bolden herovre, så kan du klippe til, at det er dig, der sparker den. Ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Lille ryg. God bold. Godt spillet, Jod. Kom igen. Klasse aflevering, Jod. Og vi fik den præcis.
Alex. Tak. Lækkert, Alex. Asil, kan du tage den? Resten af Hvor lang tid var halvleg. der Jeg kan tage den resten af Hvor halvleg. lang tid var der tilbage? Minut tilbage. Får du vand? Ja, den ligger noget derovre. Der er sådan minutter tilbage. Ja, nej, der er sådan 1 minut tilbage. Sådan 1 minut tilbage. Der er ingen grund til det. Godt, Arne. Godt, Arne. Godt pres. Ja, det er flot. Kom, Simon. Ja, det er godt. Jørgen, fint. Og du er alene, helt alene. Godt set. Godt spil, gutter. Fint, drenge. Det er hurtigt, Chris. Du så kigger kameraet, det bliver både taget. Skal lige se, tjekke, hvad laver tager det? Det er da også noget fedt at vide. Hvad laver tager det, når de kan det der? Synes du ikke det? Lidt tilbage, lidt tilbage. Simon er også med bagud. Hvis var det noget, der hedder hvad var sned? Kig på bolden, Napper. Kig på bolden, ja! Og udfordrer, ja tak, Napper! Lækker, Napper! Nej, nej! Det er sindssygt! Spil, Bjørnskov! Nej, det var for frøs. Nej, jeg er jo rosdag i dag. Bare vand, ikke? Den der, hvad skete der? Jamen, det var... Du kommer jo frem til afslutningen. Det er... Det er noget pis.
Jeg er nødt til at lave det mål snart, nu er det morgen. Han har benet. Nej, kom lige herover. Rammer min skinneben. Hvor er det fucking træt? Jeg har min benskin så højt op, for at det ikke skal irritere, når jeg sparker. Og så rammer jeg på benskin alligevel. Anders, jeg var oppe i Suisse. Jeg havde slået Så spil, og så prøver jeg lige nogle ting. Altså, det er jo ikke, kommer i kamp. Det snakker vi ikke om. Det var nok, ja, det tror jeg. Og jeg vidste godt, det sad der, men jeg tænkte, jeg kan godt lige spille, og så er Korsvold. Men Anders, det vigtigste er at starte kampen rigtig godt. Det gjorde jeg. Ja, jeg satte jer rigtig i gang. Og derfor kunne jeg mærke, at det var en jeg tænker, ikke en træmmer. Bliv lige ved med at spille fodbold. Hvis du skulle man lave fejl forsvar. Fodbold er fodbold. Så kan du bare videre. Så kan du give flere chancer, og så kigge på, så vi kan vinde den her ret sikkert. Jamen? Vi lover at flere mål, vi vil have clean sheet. Kom nu! Lækker spil, Jesper. Vi er gode. Det var bare en til. Du har fået telefonchancen. Ja. Lige så stille, og så har Chris sagt det. Du har så meget bedre styr på det der, så det er meget bedre, du har styr på det. Chris snakker bare så meget. Stiller bare rør. Det er så Christian. Det er bare at kigge op. Det er alligevel skært. Jeg skal også stå og råbe. Prøv at sætte på mig, man kan gøre. Så fører jeg også i gang. Det er bare lidt, så bare altså jeg holder den bare, så flytter jeg lidt for den, så bare følger jeg den. Så jeg ved. Så sådan er mit. Så musik fra ham. Der er der. Og så til. Ja. Så det er så lige, når den er ved at komme derover. Bare lige drej. Nej, mobilen. Fordi når de begynder at klæde, så kan jeg lige sende en besked af en afbrændt. Så kan de lige sådan. Så har jeg det på dem. Hvad, altså, den er 100%. Hvad synes du egentlig om den? Så plejer de holde kæft. Det passer også sgu bare. Jeg har drukket bare øl før. Jeg er lidt nervøs for, at han skal styre den. Der kommer også til at kigge. Den kører bare. Han var selv igen til skadet i Nova. Hvordan har I været det? Det tænkte jeg nok. Kom hen op, ikke? Til os selv. Vi havde planlagt først at tage. Og så jeg op der, så er det bare sådan lidt Det er det samme, du spiller. Jeg er så nervøs, for jeg glemmer også til det. Kan du ikke se det? Kan du ikke se, hvis jeg glemmer det? Jeg glemmer dernede. Men jeg har godt lagt Overvej, hvis jeg glemmer at trykke til. Jeg er ikke tilbudt derhjemme. Vi har virkelig prøvet at lade være med at sige nogle dumme ting, fordi vi har så lyst til. Åh, sparkerne! Vi lige kan komme derovre, så stille dig op. Hvordan
Og det var egentlig også fint. Så skulle vi i gang med at klæse eller sådan vi så starten. Vi kommer ud i grupper, ikke? Nogen, der har gjort det. Ja, vi kommer ud i grupper, og så ser vi sammen. Så Thomas... Ja, tak! Kom igen, drenge! Ja, han går op og siger... Det er fair! Hvis vi ikke kommer sammen, altså os to og Johannes og Victor, og en eller anden vane på både dag, hvis vi kommer sammen, og Victor laver det, så er det sådan. Og så Thomas så og så er vi på samme måde. Så er der på random. Det var de andre lidt trætte. Godt dækket. Tak, Arne. Vi lavede det på en halv time. Godt se. Godt, Arne. FTD, ikke din skyld. Bare bliv ved. Bare bliv ved. Blok, godt hold ind, så få på spil, gutter! Den er fanget. Arlene, jeg skal lige have en snak med noget der. Godt, Simon. Ja, Arne igen. Han er derinde igen. Han er godt sammen. Kom igen, Lo. Kom igen, Lo. Og spillet, FSK! Så. For dig selv livet. Godt, Abo! Kom igen! Hvad står der egentlig? Hvor får vi høretræning? Nå, okay. Hvornår du står igen? Prøv lige at pege lige hans fælde ud næste gang. Men mindre jeg skal operere. Nu er du blevet skadet, Chris. Det er blevet for kamp at spille her. Jamen, det er vigtigt at starte godt ud. Det gjorde jeg. Nå, vi var så bekendt. Jeg kom igen, Anders. Jeg har ikke spillet siden der. Du højre ben, Anders. Godt, Ali. Kom. Se dig til. Rødt! Kom igen. Fint spillet, vi er på. Det er bare sådan, at hvis man ikke er udtaget til den der case, så er der teambuilding. Ali, tag lige 5 minutter mere, så kommer du ud. Ja, det er nye tider, ikke? Det der er så dårligt, det er jo, at alle dem, der spiller penge i Rusland, er alle dem, der er case og sådan noget. Så hvis man ikke laver noget case, så bliver det ikke spillet penge i det, og så... Men det går skænd, bare sig altid. Du kan ikke se din tid. Hvis vi laver det, altså, selv valgt at komme til Østland, til at når vi kun skal lave det der case, så er det bare hjemme. Og det er også sådan der, at vi sagde, at vi gik ned og fik med. Det er fint. Så tager det ned, så tager det. Godt spillet. Fint, Jan. Vi har fået med, hvor Simon er god! Masser. Så spil FSK! men det er der faktisk også problemer med andre studier. Men jeg forstår godt, at det er et arbejde, der vil lave det. Hjem igen, gutter. Hjem igen. Tag den op. Godt. Ingen frispark. Godt, Victor. Godt, Victor. Aber, de sidste 2 minutter.
også, det er ret fair, at de er ikke deres ansvar, men de skal bare ikke sige, Ja, det er godt sige. vi var en tredje. Ja, godt Lo. Ja, tak Lo. Altså, der var Check cam. Har du det? Hvad så? Og den blanding, han har slået sig på kampe. måske bare ikke lige lavet til, Annik, at alle kender hinanden. Arbor, kom lige med ud også. Nå, må vi skifte over lige? Nej, bare vi. Det ligger 2. Victor Christian. 2. Jeg ved ikke, om han synes, det er træls, at vi synes, altså røv. Det kan jeg godt forstå. Man kommer fra nye steder og ikke kender nogen, så kan jeg også forstå. Jamen, så vi snakkede faktisk om det. Ja, det var så ikke sådan. Men at hun synes, altså, så er jeg også sådan, hvis du bliver sammen med Aston Engagement, vi gider ikke lave det. Du får lov til at have. Også da der er en sats i det, til at starte med, Han er ved. sats sammen med de andre nu. Marsen til, jeg kan også godt lige tage. Jeg tror, det kommer ind der samtidig. Kom igen, FT. Bliv ved. Ja, FT, det er dig. Udfordret. Kom igen. Hold den ind. Godt set. Godt kommet, Amin. Ja, den der er lige over. Fint, Amin. Simon. Vi har ikke nogen kanter, så du må sidde, når vi har bold. Det er fint. Det ligner sådan en gammel køber. Altså udefra. Det er jo bare... Der bor der. Lige den der en bag. Alle dem, der kommer ind. Ikke med det. Det er for meget. Ja. Jeg troede, du skulle se det til den der. Du fortalte det sige. Jeg tror bare, jeg må det være inden for de to der. Jeg tror, du fangede det, der stod der. Jeg ved, det er jo ikke kønt det her, vel? Det, Gamle mænd, ja. det er træner og holdleder, vi er helt færdige. Vi kan ikke mere. Jeg vil en halv time mindre. Godt, Lo! En vej, Lo! Det er godt, Lo, du når den! Ja, tilbage! Ja! Ingen ryg. Det er bare kom, skidt. Ja, tak, Simon. Det er fint, Simon. Og vi vil gerne stadigvæk. Vi aflyser onsdag. Vi kommer ikke. Ærligt, jeg kan ikke tåle at spille fodbold 2 gange om ugen. Jo, jeg er meget træt. Det har jeg haft en dag. Jeg troede først, det var det. Jeg var tømt. Det er fordi, jeg tror, har du død i jorden? Nej, det er fordi, Nej, men det har ikke noget med alvor. Jeg har været hjemme omkring. det er fordi,
Ej, vi spiller rigtig flot lige nu. Bliv ved. Er det god? Arne, det er så godt det der. Lækker spiller, VSK! Hvis han tror, det er livs. Hvad laver du? Asil, du kommer lige over til. Så var det ikke kommet ind. Ja, tak, Alex! Lækker! Alex? Det gør man den der i vejen. Det er okay. Det gør man den der ting i vejen. Det er fint, Nico. Ja. Det er det næste projekt. Jeg håber, ja. Det var ikke rundt, det blev rundt os selv. Godt, tager det! Løb, Anders! Godt set! Lad os se, hvor hele det bord herovre. Vi laver ikke. Vi kommer ikke til at lave det. Så er det sådan en omvendt. Det er ikke kommer sammen. Så bliver vi sat i grund. Så lavede vi det på. Og så det synes du alt. Tjent lavede det meste af det, så... Vi fik lige diskuteret frem til en klasse i dag, så... Lækker, Victor! Det er den eneste, der har... Altså, vi snakkede også med dem. Ja, de har jo gjort jeres. Ja, jeg også sige. De har jo gjort jeres. Jeg snakkede med dem, Så der er faktisk den eneste i hele... Ja, det er faktisk. Så er der nogen, der bare sprunget over det. Så alle gode. Var ventet et år. Ja. Eller hvad siger du? Jeg har ventet et år. 5 minutter. Jeg tror, dommer falder af. Jeg lige at vi havde spillet sport. Det er fint, godt lavet, Anders. Bare få spillet rundt. Jeg tror lidt, det er over.
Godt, Victor! Asil, kan du tage den lidt? Vi skal starte med den. Så er det fint. Det er i hvert fald noget, der stadig fortsat. Næste gang. Forvent det. Ja, flot, Ellers. Næste gang. Ja, bare rolig, vi skal nok give ham ved på det. Og se Simon. Hvad kan gå på den der? Du får bare ikke i midten. Nå, det er så ikke... Nå, ja. Dommer, vi skifter. Annik, bare gå ud derovre. Nico, 6'er. 2, 8'er. Den tager vi så. Young Jonas. Han står i sin Tager det, Gedi. Lækker tager det. Modsat. Modsat. Man skulle være en gruppe, sådan noget 4 eller sådan noget. Hvordan kan det eksamen af det? Det skulle man aflevere dem. Hvorfor svarer du i 20 minutter? Nej, så er det ikke. Og så er det godt nok rigeligt. Men det er jo... Ja, det er jo bare stamme. Og det er FT'en vej. Stopper! Christian! Se. J på kig ham. Nu kommer han, Anders. Nu vil han have den i hovedet. Kom op, start FT! Det var... Christian og Victor. Står godt dernede. Anden gul hvorfor? Ja, vi kører bare. Venstre bakke, Anders.
De tager så mange med, fordi Ja, man kan ikke spille med alligevel. Altså, han kan også få en øl, hvis der er. Jeg er en gammel mand, jeg lægger kun bare en gammel. Tydeligvis. Jeg ved ikke, det er fordi... Ja, tak Simon! Kom igen, Amin! Jeg lægger det også for at give dig lidt pause. Du kan jo se, hvis man ikke får pause, det er meget i rødt. Det der, når man spiller 90 hver gang. Jeg ved hvorfor, hvis jeg ved hvorfor. Det er ikke lavet bare med lov. Jeg tror også, det er fordi sidste gang, der lavede vi ikke noget. Det kan være, det er den, der skal tilbage. Nu har jeg 6 dage til at komme. Jeg kan ikke weekenden, så jeg har 2 Det er fuldstændig arbejde. Men så føler jeg bare spilleren, det bliver sådan mærkeligt. Jeg kunne ikke få det til at blive, han kommer, så han bare sendt op, så stor, han bliver jo ikke ked af det. Så slægt det lidt. Ikke gør noget. Så er der sådan en mega hyggeligt Bødekasse venstre. Jeg er i gang. Aber, gå ind og vær angriber siden af FT. FT, vi ligger 2 angriber derinde nu.
kæft, den er dyr, den der lille. Gul kort og dumt gul kort. Hvad er det? Er det 750? Hvad er det? 8 kasser øl? Ud fra salen der. Ja. Nej, det var vildt. Min han betaler en julefrokost. Ja. Hårdt spillet, drenge. Han står jo bag manden. Så sejt. Fint nok, Anders, gå videre. Jeg kan ikke løfte så meget. Ikke pres, ikke pres. Dommer, vi skifter lige. Ja. Der skal ikke meget mere til, faktisk. En udstrækker en kun til, altså. Hvad er du kørende? Kan du ikke sende... Jeg bliver bare ikke bemærksværd. Godt, Benne. En vej, Benne. Viser, Alex, viser. Benne, ti stille. Benne, ti stille. Benne. Op, gul kort, 2, 1 til. Jeg får den først, for. Benne, kom, Benne. Kom så. Fuck, dommer. Jeg vil gerne have Han har sagt det hele tiden. Benne, du skal åbenbart væk. Vi kommer ikke i gang. Benne, du skal gå væk. Benne, du skal gå væk. Har vi ikke to fint nok? Hey, VSK, kom nu bare. Hold nu. Ja. Lad du være med det der pis. I har jo set linjen. Ja, det skal Han har sagt, Ja, men så skal han lade være med at dømme sig ved de hjælp, for så får han ikke. Godt, Christian! Fremragende! Fint!
Men han fik om han er på noget 5 eller 10. Hvis du siger mere, så holder jeg kæft, så siger jeg ikke noget. Så skal noget give mig gul. Jeg sagde bare, at han støbte. Han gav dig en advarsel en gang, for at du skulle lade være med, så lad være med at prøve. Ja, men han har... Jeg sagde det også, inden vi gik ind. Han dømmer for alt. Godt løb! Kan du tage en højre bakke? Stærk, boys! Flot spil! Så hvem tror du? Det er sgu da Randersmanden, for helvede. Hvad skulle ellers være? Jeg har jo rost det i dag. Så er der godt lækkert spil. Flot FC! Slutmål! Og så puller han den der op. Han har lavet 2 vanvittige redninger. Han har spillet en elendig mål, og så puller han den der op. Ja, han fremragende vanvittigt. Så usikker. Nu blev det gravet. Ja. Det skulle en god hånd. Ja, det er fandme godt taget. 1 minut, så må du komme ind igen. Så. Amin. Angriber. Sammen med FT. Hvis jeg skal nå de andres niveau, når jeg kommer ned, jeg kan godt mærke, Det er det samme. det er Jeg kommer også sat på det. det. Jeg fik jeg lavede kamp, hvor jeg var lige ved at prikke bolden på midtbanen, der fik jeg den. Victor, han gav jo en fugle lige der. Det er bare træls med den dommer, men det kan sige. Man går Så er det Alec! Godt lo. Fint lo. Kom ind på ham, boys! Offside. Offside! Ah, Ben. Den er Tino Stille. Jeg råbte også. Kommer vi tager os lige en udskiftning. FT. Spil øjne. Aber. Du har ret, det var løgn. Det var løgn. Aber. 6 eller Nej, Amin er striker. venstre eller højre? Hvis det, jeg ved sgu da ikke, hvad fanden der spiller derinde. Du skal da gå ind og snakke med dem. Det er logisk, jeg sætter derinde. De står der bare lidt. Bare lige spil der, hvor du vil. Og spillet FT. Kommer og vil. Nej, hvor 0.
boys. Der er 10 minutter tilbage. Man har ikke taget det tilbage i kampen. Ja, tak. Du skal se nogen, der er på spil. VSK 7 minutter, fuld koncentration. Hvem skulle det være? Ja, det er faktisk ikke Hvem skulle det være? Er det ikke nogle regler? Nej, FT, ja. Ja, det er nok de regler. Godt tager det. Ja, Chris, dømmer du lige linjen for, eller hvad? Dømmer du linjen derovre igen? Hvor har der ikke Chris, du må lige tænde lyset, du hver gang. Du må lige tænde på lyset, så vi kan se noget. godt dækket, godt dækket. Luk den lige af, dreng. Luk den lige af, kom. Jeg må stadig ikke spille fodbold. Og Lauke, han ja, jeg gjorde det med lige i den. Jeg har haft mit herresspil når bolden, men jeg er sådan indenfor. Så for der kunne jeg godt mærke. Godt set, og kør på den. Kig op. Okay. Kom igen, Otto! Godt spillet, drenge. Hey, Water. Tid på det gule! Ja, tak. Hvis han var så god med hovedet dengang, så var vi jysk mester, så vi spillede ham. Det er ikke sindssygt. Det er godt, det er Jeg kan mærke, at jeg skulle lidt. Skal jeg lige gøre sådan noget? Jeg var til lift med far, hvor jeg kunne høre mig selv. Altså, Chris, du er nødt til at bare have kamera, der kan filme hele dagen i stedet for. Ja, så skal jeg lege det der pis der. Nej, jeg får det. Godt spillet, drenge. Få bredt det ud. Og tager det. Det er fint. Og kæmpet tager det. FT.
2 højre. Ja, det kan være højre. Godt. Jeg har aftalt med ham. Og dyb termin. Godt, Ammer! Godt set, Lo. Hey, næste har du kaldt den rigtigt. Jeg vil også sige, at da jeg sætter det var faktisk Og han har ingenting. De har brugt. Han har brugt det på. 2 gamle, vi skulle lige have en tur. Ja, det er nye bolde. Hvor er de henne? Der er nogen, der følger mig. Bare få spillet rundt, Lo. Ja, tak, Lo. Godt se. Kom afsted. Han fik spillet meget senere. Ja, tak. Kom igen. Godt, Simon. Simon. Kom, Anders, du skal og score. Fornuftigt, Simon. Godt, Alex. Ryk på. Flot, Victor. Så kom med et indlæg. Jeg kan ikke sige noget, så jeg kommer ikke til at sige noget. Ja. Kom igen, Emil. Men jeg tror, dyr for at være med i 2 aftener. Godt spillet, Vasco.